vilkår. Det betyder også, at vi gør en særlig ekstraordinær indsats for den fælles folkeskole i København. Jeg er rigtig stolt over, at vi skaber en skole i København, hvor alle elever får noget ud af undervisningen. Også de børn, der lærer på nye måder. Derfor giver vi flere timer til børnene i den fælles skole, og vi sørger for, at vi får renoveret vores skoler. Hele 25 nye skoler er renoveret fra kælder til kvist. God og billig skolemad også til børn af fattige familier er på vores budget. Over 1000 nye almene boliger og ungdomsboliger i København. Flere pædagoger i de institutioner, hvor børn har særlige udfordringer. Men også et bedre hjem til fattige, der pludselig får en regning ind ad døren, som man ikke havde fået lagt ind i et budget. Også det, at vi tager hånd om narkomanerne i København. Som den første by i Danmark har vi sørget for, at narkomanerne kan indtage deres stoffer under værdige forhold. Det er jeg rigtig stolt over, at vi har fået et fikserum på Vesterbro. Jeg kunne utrolig godt tænke mig at fortsætte ad den vej. Og jeg håber meget, at både mine venner i SF og i Enhedslisten er at finde ved forhandlingsbordet hele vejen frem, til vi skal indgå budget for 2014. Og blive ved med at have lyst til at skabe resultater for københavnernes hverdag. Og selv om det er valgår, så har vi mulighed for at skabe rigtig mange løsninger i et stærkt fællesskab. Det fungerer simpelthen bare bedst, når de røde partier arbejder sammen og ordner tingene i fællesskab. Vi kan skabe resultater og forbedre hverdagen for københavner. Lad mig sige det helt klart. Det er en forudsætning, der skal være på plads, men vi skal fortsætte det gode arbejde. Vi skal stå sammen og skabe et København, der både har fremgang i væksten og i beskæftigelsen, og hvor vi har en sund og god økonomi.